Hej, jeg har simpelthen besluttet mig for at lave sådan en lille videorække, fordi jeg for tiden får en masse spørgsmål omkring online uddannelsen. Det er helt fantastisk. Så den her video er jo faktisk især til dig, der er ny følger på mit nyhedsbrevliste. Bare lige for at sige hej og fortælle lidt om, hvem jeg er. Bare sådan super ganske kort. Min egen rejse, den startede nemlig tilbage i 2012, da jeg blev færdig med coachuddannelsen. Og det var virkelig første dag af resten af mit liv, som jeg plejer at sige. Fordi det var egentlig der, at jeg sådan for alvor virkelig første gang fandt ud af, hvem er jeg, og hvad kan jeg hjælpe mennesker med, hvad kan jeg tilbyde til den her verden. Min egen historie går egentlig langt tilbage. Det meste af min barndom har jeg altid følt mig forkert, følt at jeg ikke har hørt til nogen steder, blevet mobbet og en masse andre ting. Fordi det var svært for mig at bo hjemme hos mine forældre, så flyttede jeg faktisk hjemmefra, da jeg var 16 år. Det var simpelthen en måde at overleve på, og en måde at passe på mig selv på. Så derfra så har jeg haft en ungdom, der har været problematisk, og jeg vil faktisk sige, at jeg har aldrig helt kunne finde ud af, hvem jeg var, og hvilken hylde jeg egentlig skulle lande på. Men da jeg så tilbage i 2010 tog den her coachuddannelse, der kunne jeg simpelthen mærke, at der var min hylde, det var det, jeg ville. Det her med at finde hjem til mig selv, stå stærkere i mig selv, have en masse værktøjer til at kan hjælpe andre mennesker. Så det er i hvert fald en beslutning, jeg aldrig selv har fortrudt overhovedet. Jeg sad ikke her, hvis ikke jeg var gået den vej dengang. Og alle de her ting, som jeg har været igennem, jamen det har jo egentlig bare gjort mig til det menneske, jeg er. Så en masse erfaring, en masse værktøjer, en masse teori. Senere så står jeg nu her og tilbyder blandt andet en life coach uddannelse online, men også fysisk. Men den her videorække, som jeg vil dele nu her i dag, og så de næste par dage, der vil jeg svare på nogle spørgsmål i forhold til netop den her online uddannelse. Så hvis du sidder med nogle spørgsmål, så skriv dem til mig i en mail, og så vil jeg besvare dem i næste video, jeg sender ud i morgen. Så jeg vil bare lige sige hej herfra, og at det var bare lige en lille, sådan en lille besked om at sige tak for dig, og tak fordi du følger med. Og du kan stadigvæk nå at komme med på næste online uddannelse. Så send endelig dine spørgsmål. Hej.